Nu. Et økosystem er et sted, hvor alle de levende dyr og planter er afhængige af hinanden. Vand, temperatur og ilt er også med i et økosystem. I og mellem økosystemerne cirkulerer stoffer i stofkredsløb. Energi kommer fra solen og bindes ved planternes fotosyntese. Dyr og planter på vaden. Dyr. I Vadehavet findes det største rovdyr, gråsælen, og også Danmarks mindste dyr. Den lille sorte dønsnegle, den måler ca. 3 mm og er det mest spiste dyr i vaden. Der er mellem 10 og 12 millioner vandfugle, som bruger Vadehavet til rasteplads og spisested. Sortsol er den mest kendte fugl, sammen med de store svane og gæstflokke. De andre fugle, der kan ses i Vadehavet, er f.eks. kyder, kobbersnepper, regnspurve, viber, skarver, fiskehajer, strandskader, gæs, jegler, rørhøg, kærhøg, musvåger, præstekraver, rødben og ænder. Hvis man kigger på bunden, kan man se f.eks. slikkrabs, strandsnegle, dønsnegle, sandmuslinger, hesterejer, børsteorme, blåmuslinger, hjertemuslinger og sandorm. Ved højvand kommer masser af småfisk, hesterejer og krabber med vandet ind. Mange af de vigtigste fiskearter vokser op i Vadehavet, f.eks. rødspætte og tunne. Planter. Planter i Vadehavet skal kunne tåle at være dækket af vand og være tørre. De skal også kunne tåle meget salt. Kveller plejer at være den første plante, der dukker op yderst på vaden. Det er en enårig plante, der planter sig selv. Den salte plante kan spises som salat, stuning eller som kvælersalt. Inderst på vaden vokser strand, andelgræsset, som er egnet til at skabe nyt land. På strandængen er der også andre planter som hindebæger og strandvejbrød, der kan tåle at blive dækket af saltvand. Tidvand. Ved Vadehavets kyst skiftes der mellem højvand, flod og lavvand ebbe 4 gange i døgnet. Fra laveste lavvand til højeste højvand går der 6 timer og 12 minutter. Der er ca. 2 meter forskel på højeste og laveste vande i Vadehavet. Månens tiltrækning får haven til at stige. Jorden drejer om sig selv i løbet af et døgn, og det sted, der ligger tættest på månen, vil have højvand. Jordens bevægelse om sig selv gør, at vi får 2 flodperioder og 2 ebbeperioder i hvert døgn. Kemiske bindinger. Der er 3 forskellige bindinger. Det er ionbindingen, kovalente bindinger og metalbinding. Ionbinding kan kun opstå mellem et ikke-metal og et metal. En kovalent opstår kun mellem 2 ikke-metaller, og en metalbinding opstår kun mellem 2 metaller. Salte som ionforbindelser. Salt består af 2 stoffer, det er natrium og klor. De danner natriumklorid. Natrium vil gerne afgive en elektron i yderste skal, og klor vil gerne optage en elektron i yderste skal.